E-set bar curls er en isolationsøvelse for armens bøjere. Primær fokus er på bicepsmuskulaturen. Det specielle ved E-set bar curls er, at stangen er bøjet. Det betyder, at du aflaster din håndled en smule, når du laver øvelsen. Om du vælger et smalt eller et bredt greb, så gør det ingen forskel på, hvordan du aktiverer din muskulatur. Så vælg det greb, som føles mest komfortabelt for dig.